السلام عليكم. وعليكم السلام. We are marching side by side. På torsdag der starter træningen på protese. Tillykke. Jeg kunne også vise dig et par øvelser, hvis det er. Gymnastiklærer eller hvad? Balletdanser. Balletdanser skal du ikke tage så videre. Så kan du have den nye syge ting med din krop. Får du billeder i hovedet? Vil du vise mig noget en dag? Hvad? Ballet. Ja. Hvis du kommer i stolen, så får du et godt sted at sidde. Og Gunnar. Der var ikke en skid, der troede på, at jeg ville kunne komme til at gå igen, vel? Gider at være sammen med en krøbling.